I appellerer igen til, at man får sit barn vaccineret. Hvad er egentlig årsagen til det, når I så også samtidig siger, at den ikke er så god til at bremse, vaccinerne er så god til at bremse smitten med omikron, men måske til at beskytte mod alvorlig sygdom? Altså helt kort, så det er rigtigt, at vaccinen beskytter ikke lige så godt mod videresmitte med omikron som med delta, men det betyder ikke igen, at den ikke beskytter. Den giver beskyttelse, og ved at vaccinere børnene, så kan vi beskytte børnene mod at blive smittet, og dermed så undgå, at børnene også smitter videre. På vores hjemmeside den 26. november, hvor vi jo gik ud med anbefalingen om vaccination af de 5-11-årige. Så der kan man gå ind og se, hvad vores daværende vurdering var. Det var jo en vurdering på baggrund af delta. Det var jo en vurdering på baggrund af delta. What the fuck is going on?